Hvilken råvarer skal man bruge, og hvad er ernæringens fordele? Kom med mig. Vi skal lige gennemgå de råvarer, man bruger til at lave retten Omutu. For at lave retten Omutu, selvfølgelig skal man bruge ris. Nogle gange bruger man hvidris eller bundris, men i dag skal vi bruge hvidris. Og det er sådan, at når man spiser Omutu, så spiser den med groundnut soup eller peanut soup. Og det laver man med tomater, fisk eller kød, men i dag skal vi bruge fisk, jordnødder eller groundnut eller peanut, ja, garlic, løg, ingefær og chili for at give smag. Disse råvarer indeholder nogle ernæringsfordele som vitamin A, B, C, fedt, kulhydrater, kalorier, protein, fiber og fedt. Der er også magnesium og thiamin. Disse råvarer indeholder nogle ernæringsstoffer, der kan forhindre nogle kroniske sygdomme, som for eksempel kan hjælpe med at opretholde en sund vægt. Vidste du, at en af de afrikanske ernæringsarter hedder Omutu? Omutu, kendt i den nordlige del af Ghana, i den Hausa-kulturen hedder Shinkafa. Det vil sige, at retten har vundet popularitet i hele Ghana og hele Vestafrika. Du har svaret sandsynligvis af forskellige typer fufu, der er lavet af kornmel, cassavamel, plantainmel osv. Det vil sige, at den er blevet spist dagligt. Hvorfor er retten spist, og hvilken betydning har det til folket? Ja, det er fordi i den nordlige del af Ghana er det hovedprodukter, som de producerer, det er mest ris, tomater, ingefær osv. Disse råvarer indeholder nogle ernæringsstoffer, der kan forhindre nogle kroniske sygdomme, som for eksempel kan hjælpe med at opretholde en sund vægt. Den kan understøtte energien og genoprette glykogenniveauet. Den har også glutenfri. Den kan hjælpe med at forhindre diabetes, hukommelsestab og forhindre depression. Til sidst kan den hjælpe med at fremme sund hud. Alle disse forstærker immunsystemet. Kom med mig. Vi skal gå i gang med at lave vores mad Omutu. For det første, det vi gør først, det er, at vi har puttet fisken ind i gryden. Her kan vi se. Og så putter vi lidt nogle løg ind i den. Ja. Og så lader den stå for 5 minutter. Og så putter vi alle vores tomater, ingefær, løg, chili og peanut, som vi har blandet her i blanderen. Så som sagt, om 5 minutter, så putter vi lige den ind i gryden her. Vi skal også huske at putte noget salt på den, så vi kan få noget smag. Ja, sådan. Yes. Og så mens vores suppen koger, så kan vi gå i gang med at putte vores ris på. Således at når suppen er færdig, så bliver
vores ris også færdig. Yes. Og som I kan se, jeg har puttet nogle halv liter vand ind i gryden her, og så vil jeg putte nogle ris på den. Sådan, som I kan se. Og det hele vi tager næsten 50 minutter, for det hele er været klar, for maden er været klar. Efter 5 minutter vil jeg putte resten af vores råvarer ind i gryden. Og det gør jeg sådan der. Og så putter jeg lidt i gryden her. Sådan. Ja. Og så vil vi lade det stå for de næste 5 minutter, og så putter vi vand på den. Efter 15 minutter, kom med mig. Vi skal ind og se, hvordan det går med vores mad, vores mutur. Sådan. Jeg kan sige, at den koger rigtig godt. Så det vi vil gøre nu, det er, at vi vil putte nogle vand på den. Sådan. Og mens suppen koger, så kan vi lige også kigge på vores ris, og den koger også. Og så det vil sige, alt er ved. Det dufter rigtig godt. Jeg kan ikke vente at smage den her ret. Det dufter godt. Efter 40 minutter, så vores ris er klar. Så jeg går lige i gang med at mose den. Og det gør vi på den her måde her. At jeg tager en mindre tallerken, og så begynder jeg at putte nogle mousse. Ja. Og se den måde jeg mousser den på. Ja. Således at det bliver blød og mus på den her form her. Og så putter jeg lidt ad gang. Ja, for at lave ris klumper. Sådan. Jeg kan faktisk lugte, at vores suppe er også klar her. Så laver jeg lige også en klump her, risklump her. Sådan, så ruller jeg lige her, så jeg kan få det som et bold. Lidt større af en tennisbold, kan man sige. Så putter jeg lige her en anden gryde her. Sådan. Så se. Lige nu har jeg lavet 2 kugler her. Og så har jeg lavet en kugle her, som jeg vil spise. Sådan. Sådan. Og så prøver jeg lige at servere suppen. Skal lige se, om suppen er klar. Så kan jeg lige servere suppen. Jeg kan se, at den er klar. Jeg kan dufte den, at den er klar. Så jeg går lige i gang med at servere suppen. Det vil sige, at jeg tager nogle suppe her. Og så tager jeg nogle fisk. Sådan. Sådan. Det dufter rigtig godt. Se. Og så putter jeg lidt mere suppe på den. Sådan. Se. Sådan, den er. Se, vores mad er klar her. Vores mad er klar her. Og den er blevet serveret. Kom med mig.
Vi skal ind og prøve at smage vores mad og motiv. Det dufter rigtig, rigtig godt. Se, den er så flot. Ej, jeg skal lige smage den. Og motiv, det er sådan, at man spiser med fingrene. Så 1, 2, 3, nu. Det dufter godt. Eller det smager godt. Også. Det smager rigtig, rigtig godt. Hvis du er blevet inspireret af dette, og vil gerne lave omotiv retten, så må du gerne skrive til os til afrikanske køkken @gmail.com, eller i kommentarområdet kan du sende en meddelelse til os. Så kan vi sende opskriften til dig. Så kan du gå i gang med at bestille den råvarer fra African House, der ligger på Ebbe-Kartidsgade nummer 3, 1654, København V. Så kan du købe alle de råvarer, du har brug for. Og hvis du ikke bor i nærheden i København, så kan du lave en ordre på africanhouse.dk. Og inden for 3 dage, så vil du modtage din pakke, og så kan du gå i gang med at lave din ret. Tak for nu, og vi ses. Og du skal huske, hvis du er interesseret hvis du synes, at den her video er interessant, så må du meget gerne dele det med andre, som du synes skal gavne af dette. Og du må også gerne abonnere, således at vi kan fortsætte med nogle flere videoer. Tak for den gang. Vi ses og på gensyn.